Alle sammen, velkommen til den her video. I den her video, der vil jeg gerne give endnu et shoutout, hvilket jeg faktisk efterhånden har gjort pænt mange gange. Ej, det er faktisk kun tredje gang, jeg gør det. Lægger lige headsetet ned her. Marken sagde faktisk, at det lignede, jeg havde sat hår, men det har jeg ikke. Nå, men det skal ikke handle om ham lige nu. Som I kan se, så har jeg fået et nyt layout, eller overlay. Og det er lavet af Rainbow Kong, som jeg gerne vil give et shoutout til. Lige nu. Så jeg er bare lige gået ind herinde på Minecraft. Nu smider lidt af herover. Bare lige for at se, hvordan det ser ud. Og det er simpelthen lavet af Rainbow Kongen. Og han er fandme... Jeg har faktisk ikke snakket særlig meget med ham. Jeg snakkede rigtig meget med ham dengang, hvor han lige var kommet ind i vores partnerselskab. Men han er i hvert fald en rigtig fed YouTuber, som man kan sige. Han laver virkelig gode videoer, og han er fucking god til at redigere. Så det der med, at man klipper tæt på alt muligt og alt sådan noget der, det er virkelig vildt. Så jeg vil i hvert fald gerne give shoutout, så jeg synes, I går ned og tjek, eller ikke går ned. Gå ind og tjek hans kanal ud, der er link ned i beskrivelsen selvfølgelig. Og det er der kun i den her video, som sagt, der også var i de andre shoutouts videoer, så er der også kun link til hans kanal ned i beskrivelsen. Men det er i hvert fald ham, der lavede mit layout og overlay. Layout, det er sådan noget til dansk stil. Så ham synes jeg, at vi skal gå ind og tjekke ud. Så hvis I til sådan noget som hvad fanden er det nu, det hedder det der Far Cry 4, tror jeg nok, eller 3, det er jeg ikke lige styr på. Men han spiller også Minecraft, han har et Minecraft let's play derinde, 1.8.1 eller sådan noget. Så det er i hvert fald nogle virkelig gode videoer. Det er mere, I måske godt kan høre, at jeg ikke har styr på, hvad der er med optager. Jeg fik fandme et job. Det er mere indholdet i hans videoer. Så jeg synes i hvert fald, gør en tjek det ud. Og så håber jeg noget i den her video. Noget af mit nye overlay, lavet af Rainbow Kongen. Gør en tjek ham ud. Så vi ses i hvert fald alle sammen. Hi.